Ja, så sidder jeg lige og planlægger lidt vores roadtrip, som vi skal på her på lørdag, og vi lægger selvfølgelig en masse ud på YouTube. Så I er meget velkommen til at subscribe her, The Devil's Garage. Så vi kan ikke lægge live ud, fordi man efter de nye regler skal have 50 followers. Så please gå ind, så kan I få noget mere underholdning live fra os, også på turen. Så vi har det helt med og klar til at gøre det, hvis vi får det på vejen. Men jeg vil planlægge det turen. Jeg kan lige vise jer lige hurtigt. Turen går så selvfølgelig oppe her fra Nordsjælland, hvor vi kommer fra. Så kører vi jo ned Rødby Puttgarden, og så skulle vi jo lige forbi Bordershoppen. Det har jeg lovet konen, men problemet er, at vi kører lørdag nat, så der er lukket, men det ved hun ikke endnu. Så kører vi videre ned til Hamborg, til Bremen, videre ned mod Münster, og så lige omkring Düsseldorf, og så kører vi over til Antwerpen. Og herover i Antwerpen, der ligger der et fedt firma, jeg rigtig godt vil se på. Og så er det jo sådan, at det kommer senere. Vi kører videre til Antwerpen, og så ned til Gent, Calais, Dover. Så kører vi lige rundt om London, op til Oxford, Birmingham, og så op i Stoke-on-Trent, heroppe, hvor vi skal være. Det er så sådan, at det er i Antwerpen er der noget, jeg rigtig gerne vil se. Og jeg ved, det er ikke noget, Rikke synes særlig godt om. Så hvad gør man? Jeg planter et lille bitte frø, og har planlagt, at hun skal prøve at finde noget til os, hvor vi skal se på vejen. Det kommer helt sikkert op, det firma, der hedder SSB, der ligger i Antwerpen, som jeg rigtig godt vil ind til at kigge. De har en masse reservedele også til vores gamle folkevogn. Det sjove er, jeg siger ikke mere om det, og på et tidspunkt, så er jeg sikker på, at Rikke, hun nævner, om vi ikke skulle tage ind og se SSB. Så tror hun lige pludselig, at det er hende, der har fået ideen. Men det er ren manipulation. Det er sådan, det er at være gift. Nå, men der kommer mere, men igen, som sagt, der er lige det der med, at vi skal desværre have 50 followers, før vi kan lave livestream. Så please gå ind og subscribe. Jeg ved, Martin Lewis fra Team Loud and Proud følger os allerede, og tak for det, Martin. Det er bare gude godt. Og til alle de andre, hvis I ikke ved, hvem Team Loud and Proud er, så synes jeg, I skulle finde dem og gå ind. Vi er meget inspireret af Martin og Annika og Peter og dem alle sammen, så jeg synes fandme, I skulle gå ind. Det er underholdning for alle pengene, og de spreder bare god karma. Så igen, Team Loud and Proud Production. Gå ind og follow dem også. De er sindssygt fede. Vi laver lidt af det samme. Det var tanken. Men ja, jeg skal lave nogle små short videoer her til at starte med, siger YouTube, og det gør vi så. Vi er jo helt fra scratch, så hvis det er, I har lyst, så kan I faktisk få lov at følge os helt fra starten af. Så det håber jeg, I gør. Jeg lover jer, jeg vil gøre alt for at underholde jer og tage jer med på tur.